Dialog på Frederikshavn Lokalradio. Hej, her er fornøjelsen af at bringe en optagelse af Lærerkreds Nords konstruktive vedmøde om folkeskolen i Frederikshavn Kommune den 8. oktober 2021. Vi hører her Lars Busk Hansen fra Lærerkreds Nord åbne vedmødet. Jeg vil gerne have lov at blive velkommen. Jeg er Lars Busk Hansen, der er kredsformand i Lærerkreds Nord, som er den lokale afgivning af Sværbevægelsen, Dækker Bjørn og Tavn og Læsning Kommune. Vi har tradition for at holde vælgermøder op til folketingsvalg og kommunalvalg om skolepolitik, og derfor er rigtig mange, jeg er glad for, at der er rigtig, ja, rigtig mange, det er ikke, man er, men dem af jer, der kommer i hvert fald, vil være med til at drøfte det her i aften og vise til det, der er omkring det her. Og derfor vil jeg prøve at rammesætte mødet. Jeg skal prøve bare at være ordstyrer. Jeg prøver at rammesætte mødet forstået på den måde, at rammen er skolepolitik. Vi har også lavet det således, at man ikke bliver trukket noget, og de starter med at få et par minutter til at fortælle om dem selv, og det er deres parti går til valg på omkring skolepolitik, eller hvad de nu har haft. Jeg vil sige, at min rolle, det er så efterfølgende, når måske hører, at der er sådan en debat, panel internt omkring skolepolitik omkring det her. Og på et tidspunkt, så vil jeg selvfølgelig vende mig mod jer og høre om jer, om der er nogen af jer, der ønsker enten debattere det tema, der med at spørge mig til det her, eller have et andet tema. Vi har et panel, hvor der er lidt udskiftning i forhold til det, der organiserer, så vi er glade for dem, der kommer. Jeg gør lige det, jeg bare præsenterer. Jeg tæller mig på fornavn omkring det her. Vi har Rasmus fra Nye Borgerlige, vi har Lars fra Socialdemokratiet, vi har Per fra Det Konservative, vi har Christine fra SF, vi har Helene fra Dansk Folkeparti, vi har Jan fra Venstre, og selvom der er ikke navn stort, så ved jeg, at det er Ida, der sidder på Enhedslisten. Hun er den eneste af dem. Og det er hun, der tager historie på. Det vil være meget af den stort. Velkommen til jer. Vi er rigtig glade for, at I vil være med omkring det her. Vi har trukket op en rækkefølge, og den første, der skal sige noget, og det der med to minutter, det tager faktisk meget tid. Jamen, jeg tager faktisk tid på det, sådan noget. Og den første, der skal sige noget, det er Lars, og efter Lars har han sagt, og så skal Per sige noget bagefter. Så Lars. Lars, hold af jer, Socialdemokratiet. Værsgo. Jeg havde håbet, at man kunne sige min dødsalden og være sidst, for det er nemt. Men hvis du endelig hører til om, så er jeg jeg hedder Lars, 48 år, bor i Sagen og repræsenterer Socialdemokratiet i børne- og ungdomsudvalget. Jeg har en skolesøgende dreng på 14 år, som går i skole, så jeg kan sige, at jeg er både forældre og politiker. Jeg har en dreng på 20 år, en på 23, så jeg har egentlig fulgt skolen i Frederikshavn i mange år. Og det var egentlig også det, der fik mig til at gå ind i politik. Se på min plakat, der står det gode børnehjem. Og det prioriterer jeg, fordi jeg tror, det er der, vi skal sætte ind allerførst. Det er der vigtigst. Selvfølgelig skal der være plads til de ældre, og så snakker vi lidt om på det her møde i dag, godt se på. Men hvis vi skal have kommunen til at overleve, så skal vi kunne tilbyde det bedste børne, vi overhovedet kan mødes. Og det er sådan set også det, vi går på valg på. I børne- og ungdomsudvalget har vi i gang sat rigtig mange forskellige ting. Den seneste, der har været i valget, er visionen, der blev sendt ud, som vi har i budgettet samtidig at sende videre med til, at vi kan få visionen ud og rulle i distrikt. Og det forventer jeg rigtig meget af. Jeg håber på, at man får muligheden for at forbedre skoleafdelingen og skabe de allerbedste rammer for både lærere og pædagoger, og specielt vores børn, så vi kan højne alles trivsel, læring og fællesskab. Det ser jeg som tre vigtige parametre, og vi går på valg på at bevare de skoler, vi har, og øge trivsel, læring og fællesskab, og så det lokale ejerskab. Tak for det. Jeg får lige at vide her fra mig selv. Det er Per, så er jeg Stine bagved. Tak, Peter. Per Allerup, konservative. Jeg har ikke så stor erfaring med at drive skoler, men jeg har ret stor erfaring med at være kunde i den butik, der hedder Frederikshavn Skoler. Jeg har tre børn, og de er rigtig glade for at gå på skole i Frederikshavn. Men jeg kan også se, at vi har nogle problemer på skoleområdet. Vi ligger under landsplan, når vi kigger på andelen af elever, der er fagligt dygtige. Vi ligger under landsplan, når vi kigger på specialskoleområdet. Vi har problemer, når det gælder med elevernes opfattelse ro og orden, og vi har også problemer, når det gælder med deres trivsel. Jeg har tidligere været ude med kritik af den her skolevision. Jeg mener ikke, at den er målbar.
Jeg er så blevet skudt i skoene, at jeg vil give ungerne flere test, og det er ikke min hensigt. Det, jeg gerne vil måle, det er politikerne, og det er ledelsen. Jeg vil gerne have, at vi kan holde dem op på en skolevision, så vi om nogle år ikke står, og så er der ikke sket et disse, jeg havde skrevet med nu. Jeg mener, at man politisk og fra ledelses side bør anerkende, at der er nogle problemer, og at de her problemer skal opmærksomhed. I visionen kunne man skrive, at vi ønsker, at vores børn har faglige kundskaber svarende til niveauet på resten af landet. Det er ikke særlig ambitiøst, men det er dog mere ambitiøst end det, vi har nu. Vi kunne også skrive, at vi ønsker, at vores børn trives og har sådan opfattelse af ro og orden på klasserne, som de har i resten af landet. Det er konkret, og det er målbart. Så skal jeg selvfølgelig anerkende, at der er sat penge af til området. Der er sat 8 millioner af til, og det er 2 millioner til hver skoledistrikt. Det giver sådan cirka, at vi gerne må bruge skoledistrikt bedst. Det giver sådan rundt regnet 4-5 lærere fordelt på 3 skoler, så det er 1,3 lærere måske halvanden, hvis vi er heldige per skole. Det her beløb, det er altså, hvis jeg kan se, det er indgangsmidler. Det vil sige, at den brænder vi af i 2022, og så har vi ikke flere penge. Der er 5.000 elever i skolerne i Frederikshavn. De 8 millioner, de giver 1.500 per elev om året, eller 7,5 kroner om dagen, til at hæve deres faglighed og deres trivsel. Så var de første 2 millioner gået med. Tak for det indlæg. Christina Lykke Eriksen, SF. Nå, jamen tak for invitationen. Jeg vil gerne, jeg hedder Christina, jeg er 40 år og bor i Frederikshavn med min mand og mine 2 børn, og har også børn i 2 børn, så laver det samme indflydelse som jeg andre. Lars siger, at vi skal have et godt børneliv. Det kan man ikke være uenig i, tror jeg. Min sidemarker siger, at hvad der ikke fungerer, det tror jeg, I ved bedre end mig, hvad der ikke fungerer. Så jeg tror, jeg vil lige bruge mine 2 måneder på at nævne de 6 punkter, som jeg er mest optaget af at arbejde med, hvis jeg kommer ind i byrådet igen. Inklusion synes jeg, vi skal have drøftet endnu mere. Det tror jeg, det er et af de områder, vi kan gøre det bedre. Og når jeg siger inklusion, så er det lige så meget eksklusion, for der er også nogle børn, der skal ekskluderes til andre tilbud. Men jeg tror på, at inklusion kan vi gøre bedre. Så er der den her, så er der en, der hedder færre, jeg har skrevet, som hedder færre elever i klasserne. Og den ved jeg også godt som helt realistisk. Den kan vi ikke løfte alene som kommune, der skal være vores politikere på Christiansborg med. Det er omkostningstungt. Og jeg ved, at mit parti også på Christiansborg kæmper for det, for det tror jeg faktisk er noget af det, der virker, hvis vi vil have nogle børn, der trives bedre. Kortere skoledag, synes jeg, er helt konkret lavpraktisk ud fra Frederikshavn Kommune, specielt til de yngste klasser. Det har været en udfordring, men jeg tænker, at det er noget, vi er nødt til at drøfte og finde midlerne til. For det har ikke været muligt på grund af, at det koster mere, fordi vi skal have en længere dag frit. Det er vi nødt til at snakke mere om og faktisk få prioriteret, tror jeg. Så er jeg mega uenig i, at vi skal have de test her, som man har i skolen. Jeg tror ikke på, at vores børn og unge de bliver dygtige af at blive testet. De bliver dygtige af den undervisning, de får i jer. Og jeg tror på, at I ved, hvor eleverne ligger. Så drop de test der. Det tror jeg ikke er med til at gøre noget godt. Unges mistrivsel er noget af det, jeg har været mega opmærksom på de sidste par år. Og det er sådan fra 7. klasse op efter, vi ser vores målinger, hvad de unge mennesker ikke har det ret godt. Så den sidste, som jeg synes er rigtig vigtig at snakke om, det er distrikterne. Jeg har været med i mange år, og 2014, der kan jeg også huske, det var virkelig det værste år nogensinde. Hvis vi stod der i dag, så havde jeg ikke stillet op igen. Jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at drøfte distrikter inden for nærmeste fremtid. Hvad skal der ske med distrikterne? Tak for det. Marlene Sørensen, Dansk Folkeparti. Jeg hedder Marlene, og jeg er 24 år gammel, og på nuværende tidspunkt så er jeg i gang med det sidste semester på lærerseminariet, hvor jeg bliver færdig her i februar. Og heldigvis har jeg fået lov til at være ude i praktik de sidste års tid, af 2 omgange, hvor jeg så har oplevet, hvordan skolerne lige nu bliver rystet rundt i det her corona, og hvordan det har en kæmpe påvirkning for de elever, der sidder derude. Og nu vil jeg jo så gerne sige, at mange af de her ting, det skal vi helt sikkert have styr på, der bliver nævnt heroppe. Men de næste 4 år, synes jeg måske, at de fokusområder, vi skal have, det er måske at give skolerne lidt ro. Fordi den påvirkning, der har været her under corona, det kommer til at sætte sig i rigtig mange af de elever, som er fagligt bagud, men også nogle af de elever, som måske tidligere har været middelklassen og måske ligesom ramt gennemsnittet, og nu er blevet simpelthen uforsigtige og måske også kommet lidt tilbage i trivsel, fordi at de ikke har set deres kammerater været indløbet i nogen tid. Så derfor har jeg sådan tænkt mig lidt at sætte fokus på, hvad skal der egentlig ske med skolerne nu? Hvad er det for ressourcer, vi måske skal være med til at sætte ind? Og hvordan skal vi ligesom give lærerne luft, efter også at have været ramt af de her stramme tidsregler og ekstra arbejde, der egentlig har lagt i at få eleverne tilbage? Og det er noget af det, jeg sådan
virkelig sætte fokus på i næste stykke tid, det er, hvordan kan vi hjælpe skoler med egentlig at få hjælp til det, de får brug for derude selv. Ja, jeg vil ikke bruge for mange minutter nu, for jeg vil faktisk rigtig gerne høre, hvad I har af ting at sige senere. Så gør det. Tusind tak for det. Så er det Jan, og efter Jan er det Ida. Jan Bjelberg, Venstre. Jeg er godt 50 år. Jeg har 3 børn, og den ene går nu i 9. og de to, de er så... den ene bor i Aalborg og er væk. Han er sagt, i hvert fald hjemmefra. Og den anden er lige blevet færdig på KHX. Jeg bor her i byen. Det er meget, meget sjovt for mig at sidde her i dag, fordi jeg er jo egentlig på hjemmebyen. Jeg har arbejdet her i over 20 år, og det vil sige, at jeg har taget imod unge fra jer. Rigtig mange unge, hundredvis af unge. Og dem har jeg undervist. Jeg har ført dem til prøver, og jeg har ført dem til eksamen. Jeg har sågar stået her på scenen og optrådt som Robbie Williams, og jeg har optrådt med Anders Frank i underbukser. Jeg har ingen billeder med. Og jeg har sådan set aldrig her i hvert fald, jeg er sådan rigtig nervøs. Men nu sidder jeg så her og ser ud på jer. Og det er nok ikke nogen hemmelighed heller, at jeg er faktisk ny. Det her er min allerførste vælger med. Så jeg er faktisk rigtig spændt. Jeg håber på, at vi kommer ordentligt igennem. Og det er på trods af, at jeg faktisk også spiller håndbold mod dig, Lars. Så jeg ved måske, hvad der kan være inden. Nu hvor jeg er den nye, vil jeg sige, eller en af de nye i hvert fald, så kan det være, at jeg tror, at jeg vil starte lidt højere oppe, eller sådan lidt mere oppefra. Jeg har fulgt med på sidelinjen i mange år. Jeg har børn i skolen, og jeg har selv undervist, som jeg har nævnt nu også, og jeg har siddet i skolebestyrelsen i nogle år, og jeg har været med til at oprette sportspladserne her i byen. Noget af det, som jeg synes, jeg kan se og har set over rigtig mange år, det er, at der sker rigtig mange ændringer. Det har regnet ned over jer med ændringer og nye regler og andre fokusområder. Så skulle I gå meget op i skrivning, og så skulle I gå meget op i læse, og så skulle I gå til højre, og så skulle I gå til venstre, men helst ikke efter klokken 5. Tak, Jan. Det var de 2 minutter. Ida Skov, Enhedslisten. Jeg har repræsenteret Enhedslisten i byrådet siden 2013, de 4 første år, jeg har gjort ungdomsudvalg. Jeg har mange erfaringer fra et langt skoleliv. Jeg har været elev, og jeg har været lærer der fra 74 til 2012, hvor jeg gik på efterløn. Jeg har 4 børn, der har gået på håndværksskolen, og nu har jeg 5 børnebørn, der går i skolen. Så har jeg været arbejdsløslærer et år, da jeg kom her til byen. Min mærkesager. Jeg siger lige først, så siger jeg økonomi som mærkesag, fordi det har så meget forbindelse med de andre mærkesager, også i skolen. Min mærkesager inden for skoleområdet, det er, at læreren skal tilrettelægge og bestemme undervisningen i samarbejde med elever og forældre. Og det skulle hun gøre efter det specielle, som lige præcis lærer kan. Tilrettelægge undervisning efter sit kendskab til de konkrete elever, til fagene, til kendskab til udviklingspsykologi, til klasseledelse og til hvordan børn lærer. Så skal vi have kortere skoledage ved at bytte understøttende undervisning til 2 voksne timer. Vi skal have færre elever i klassen, og realistisk, mens vi venter på, at det kan lade sig gøre, så skal der være 2 lærertimer til alle klasser. Der skal gives et ordentligt skud til inklusionen, som I har forstand på, hvordan bedst skal bruges de ressourcer, der skal til det. Så synes jeg, at vi skal have genindført, at lærerne kan komme på efteruddannelse, og det skal være efter de behov, som lærerne og skolen siger, de har. Mit navn er Rasmus Frank Pedersen, og jeg bor i Sæby, og jeg stiller på Nye Borgerlige. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at det var ikke mig, der skulle sidde der, det skulle vores lærerinde, som er så kandidat. Så jeg sidder her lidt i hendes sted. Jeg har ikke selv nogen børn i skole. Jeg har en søn på vej til marts. Så jeg er begyndt at tænke på skole, men det er ikke mit stærkeste område, men jeg vil forsøge at køre lidt i partiets linje, og hvad vi står for. Der har vi nogle linjer, der hedder trivsel i folkeskolen.
hurtig udredning gennem psykologisk eller pædagogisk psykologisk rådgivning, eventuelt ved brug af ekstern psykolog. Færre elever i klasserne, det vil give mere ro til læreren og tid til at komme rundt til alle eleverne. Inklusion er ikke at sætte børn i nogle rammer, som de ikke trives i. De trives bedre i mindre klasser med færre elever. Og så allerede vigtigst, det er, at pengene de skal følge eleven, uanset om det er folkeskolen eller privatskolen eller hjemmeskolen. Der er mange forskellige børn, og der er mange forskellige metoder at gøre det på. Nultolerance over for mobning i folkeskolen, det er meget, meget vigtigt. Og så skal vi vise den skole økonomisk. Det er ham. Tak. Malene, du snakker lidt om, hvordan situationen var efter corona, en lang periode, det var den her. Christina og Ida, så det var faktisk noget af det, vi havde erfaring af under corona. Hvad kort og skolelærer kunne betyde omkring det her. Er det noget, som I har lyst til at kommentere på omkring det der skoledannelse? Hvad betyder det for jer? Altså, Christina og Ida snakker lidt om, er nogen af jer, der andre har lyst til at kommentere på det, eller vil Ida og Christinas Malene sige noget mere om det her? Altså, det var sådan et tema, jeg forsøger lidt efter tema, som der var i det. Er nogen af jer, der vil sige noget på det her? Jan Bjelberg, Venstre. Ja, men jeg tror, jeg vil gå til det lidt fra en anden side, tror jeg. Fordi vi kan sådan set godt være med på, hvis man ud på de enkelte skoler ønsker en kortere skoledag. Men det er jo ikke sikkert, at man ønsker det på alle skoler. Det, jeg egentlig prøver på at sige der, det er, at det skal man have mulighed for at gøre lokalt, hvis man ønsker det. Det er dog ikke bare sådan, fordi hvis man laver en skoledag, der måske ikke er færdig kl. 2, men 1, så er der også noget praktisk omkring det. Det kan for eksempel være busser. Så det er ikke bare sådan at sige, at altså, det gør vi bare. Der er faktisk noget omkring det, som også skal følge med. Ja, og det var måske det, du var inde på, Christina. Der er nogle steder, hvor man ikke bare kan. Altså, det er sådan, at hvis man laver skoledagen kortere, så skal man bruge den forkortelse til at lave to lærertimer. Det ligger i lovgivningen, nogle af de rettigheder, man har omkring det her. Men du sagde, at man ikke så godt gør det i en indskoling, fordi der kræver det noget, der flitter. Og Jan, han siger, at det kræver sådan set også nogle penge, hvis man går fuldt ud, fordi man skal bruge sig til at køre for andre tidspunkter og sådan noget. Vil du sige noget mere om det? Christina Løkke, SF. I forhold til MT, så forhandler vi jo løbende med dem og laver aftaler. Så det tror jeg faktisk ikke er den største hyrde i det. Det har lykkedes først, men det handler faktisk om, så skal vi nærmest gøre det for alle skolerne. For så skal de køre i de ruter. Men det tror jeg, det er logistik, og det skal vi et eller andet sted bare sætte op med en forhandlingsbord med en privat del, som ligesom er den, som planlægger. Så det tror jeg faktisk ikke er en helt stor udfordring i det. Men det kan ikke være sådan, at man har frit på en mega mange tidspunkt, så skal der flere busruter ind. Så spurgte du om, hvad er det, spurgte om? Ja, det der med at have fri. En af grunden til, at vi ikke har kunnet gøre det tidligere, jeg tror ikke, at siden det blev muligt at søge om at få lov til at gøre det, der tror jeg egentlig, at vi alle, det meste udvalg, der har været indstillet på at gøre det, det der har været udfordring, at vi ikke har haft økonomien til ligesom at omlægge det her med, at man skal være længere tid frit, og så skal man være længere tid frit, og så skal der også være et kvalitetsfuldt fritidstilbud. Og det har vi ikke på nuværende tidspunkt, hvis vi gør det. Så derfor så bliver det en politisk prioritering til næste gang, vi skal have budgetforhandlinger. Så det skal vi finde penge til. Så skal vi selvfølgelig få beregningen på, hvad det koster at gøre det. Og så skal vi gøre det, hvis det er det, vi mener, der er rigtigt. Det tror jeg, at man har lyst til at udbygge det. For noget af det, som jeg har mindre opfattet, det er det her med de unges mistrivsel. Og det har vi faktisk altså, brugt rigtig meget energi på at fordybe os lidt i, hvad er der gør, at de unge mennesker kommer ud i forhold til stress, angst, ensomhed og alle de der livsstilssygdomme. Det skal man ikke have, når man går i 7. og 8. og 9. klasse. Jeg tror simpelthen, det er fordi, vi har lavet et forpresset liv for vores små hoveder. Det, altså, det starter ikke fra 7. Det starter fint, mens børnene er små. Det starter også i dagplejen, vuggestuen, børnehaven. Det skal hurtigt i børnehaven, efter de har gået i når de har gået i vuggestue og dagpleje, de skal hurtigt i skole, og man kan ikke få børnene udsat, hvis de ikke er klar til at gå i skole osv. Det er simpelthen bare presset børnelivet, og det tror jeg bare, det kræver. Altså det kræver nogle konkrete handlinger for os ude i kommunerne. Det ansvar skal vi bare tage på os, og så er det helt ærligt. Jeg synes, det er så skræmmende at for de unge mennesker, at de har det sådan. Så det er vi nødt til at handle på tidligere, end de unge, fordi psykiatrien koster alt for meget, og det har gjort alt for ondt, når man ender i psykiatrien.
Ida Skov, Enhedslisten. Det koster under 4 millioner, hvis alle skoler vælger at konvertere at blive understøttet undervisning til 2 voksne timer. Hvis man altså bruger et lavere om og forhold med, hvor mange det skal være pædagog og lærer. Ikke? For det kunne man jo gøre i skolen. Jeg ved, at vi har haft med til budgetforhandlingen, og jeg troede på det lige til det sidste, at det ville lykkes den her gang. Men mere end det, om året selvfølgelig. Og så synes jeg, at alle, der har børn i den alder, og de lærere, der har dem i skole, de ved bare, at det ikke er godt for børn at være i sådan en struktureret dag, og som skoledag er. Specielt ikke, når der er de her mange, mange elever i klassen. De kan bare, det er virkelig, jeg tror, det siger sig selv, at det er bedre for dem at få en kortere skoledag, og så komme i fritår, eller hvad de nu ellers skal. Lars Ollager, Socialdemokratiet. Jeg synes, det er letkøbt at sige, at det koster kun 4 millioner, uden at anvise, hvor i budgettet vi så skal finde. Vi havde så få midler, ud af det kæmpe budget, vi har i kommunen, havde vi så få midler i år at højne velfærd med i kommunen, så vi blev nødt til at dele bredt ud. Der var nogen, der trængte. Vi havde nogle social- og sundhedsassistenter, der var udkørende i vagt, som ikke havde tid til at tisse. Når de havde vagtkald og så videre, og det er der ikke nogen, der skal arbejde sådan, så der blev valgt at prioritere der. Jeg hører, hvad du siger, men samtidig skal vi også huske på, at vi har givet penge til budgettet til at højne normeringen i børnehaven. Vi er i gang med fra udvalgets side af at sørge for, at vi får et bedre samarbejde, endnu bedre samarbejde mellem børnehaven og skole i indskolingen. Vi er også i gang med at lave et mere formaliseret arbejde mellem klubberne og skolen. Så synes jeg i høj grad, at vi har en masse ting i gang, som er gode til at løse det her. Vi har dem, som vi ikke fanger i skolen eller i klubberne, har SSP godt styr på. Vi havde en gennemgang på sidste uddannelse, hvor vi har også givet flere midler til SSP. De har ansat 3 flere medarbejdere, og er faktisk med på billedet omkring, hvor de her unge, som ikke går i klubberne og ikke går i aftenklubben, de popper op. Og der er de ude og snakke med de her unge, og det synes jeg, det er rigtig godt. Med hensyn til trivsel og med hensyn til de belastninger, de unge er under, og specielt efter corona, det har jeg selv mærket som forældre, der tror jeg, at det er lige så stort ønske fra jer, fra lærerne, som det er for os forældre og for børnene, om at løse den her opgave. Og den ser jeg jo i høj grad, at visionen kan være med til at løse, i det visionen har midler med sig, og der er fra politisk side lagt en ramme, sat et op, kaldt det hvad I vil, men det er op til jer at skabe rammerne, det er jer, der er eksperter i det, I laver. Så der synes jeg i høj grad, at der er en del af løsningen med der, også i forhold til din lokale ejerskab på skolen. Der er nogen, der snakker om, at vi skal nedlægge distrikterne. Ja, det er jeg ikke enig i. Jeg kan godt lide, nu skal jeg lige se i notat. Jeg tror, det var Jan, der sagde, at skolerne skal have ro. Og det er jeg enig med min, og specielt efter corona. Det har været ekstremt pres på lærerne, også på børnene. Alle snakker om børnene, men jeg tror også lærerne. Jeg tror, det har været svært for jer. Det har vi da set, det har vi hørt. Så jeg synes, der er i høj grad, at med visionen, den skal vi give lov til at leve nu, og så skal vi se de resultater og lytte til de tilbagemeldinger, der kommer, og så kan vi tage stillinger fremadrettet på, hvad der så skal ske. Vi kan ikke sidde her på et vælgermøde og knipse distrikterne væk på en torsdag aften. Det er simpelthen for letkøbt. Ja, man kan jo godt diskutere det. Malene, jeg vil lige sige, det her er egentlig en runde om kort skole. Og det er, når jeg siger det på den måde, så er det påsimpeligt, om vi kan afhandle et emne, så går til et andet. Så hvis der er nogen af jer, der sidder og har en kommentar til en kortere skoledag, så kommer I ind lige om lidt og siger noget om, hvad fordelen er, hvad er ved det. Men Malene markerer først, og Christina også markerer. Og så hvis der er nogen af jer, der snakker mere med skoledagens længde, så tager vi, så lukker vi lidt, så tager vi ud til jer. Marlene Sørensen, Dansk Folkeparti. Det der med, at selvfølgelig vil kortere skoledag, det vil være en løsning for rigtig mange unge, som sidder med de her problematikker.
efter corona, også rigtig mange, der måske bliver meget hurtigt træt, fordi man ikke har været vant til at socialisere på det niveau, man måske vil. Og det er rigtig fint, at der bliver sat 8 millioner af som et engangsbeløb, måske til at skolerne, de kan finde ud af, hvad de vil. Men jeg synes ikke nødvendigvis, at det er et engangsbeløb, der skal til. Jeg synes, det er en investering i fremadrettet, at vi skal begynde med at prioritere flere penge ud med os i horisonten, så det faktisk er ikke kun en løsning for et par lærere næste år, men at det måske bliver en længere sigt løsning, hvor man kan sige, at vi vil måske to nye lærere ind næste år, og så kan vi bygge på og ligesom fastholde de lærere fremadrettet, eller sørge for, at de initiativer, som skolerne derude skal diskutere, hvad de vil bruge penge på, måske ikke bare fungerer et år, men måske kan bygges op over en årrække. Fordi skolerne har ikke behov for at få smidt en masse penge efter sig nødvendigvis på én gang, men måske en længere sigtet løsning, hvor at de kan få bygget noget op, der ligesom bliver vedvarende. Og det er sådan det, jeg synes måske, vi skal have mest fokus på nu, det er at sikre os nogle penge, som faktisk kan bygge op, så man kan få en struktur ude på skoler, som kan være med til at sikre sundhed og trivsel på sigt. Tak for det. Christina Løkke, SF. Jamen det er også i forhold til de her kortere skoledage. Det er vigtigt for mig at sige, at vi kan ikke bruge de 8 millioner. Det vi er enige om, det er et engangsbeløb. Så det er ikke noget, vi har prioriteret endnu. Men jeg synes, vi skal prioritere det. Når vi skal gøre det, så skal vi gøre det ordentligt. Vi kan ikke bare lave en kortere skoledag, uden vi har afsat penge til at lave bedre fritidstilbud. Fordi når Lars nævner det her med SSP, de har styrket de unge mennesker, og det synes jeg ikke er et succeskriterie, at SSP skal styrke de unge mennesker. For når SSP er indover, så er der allerede opstået et eller andet problem. Så det er vigtigt, at vi har et godt fritidstilbud. Fordi har vi et dårligt fritidstilbud, så kommer vores børn ikke i fritid. Så vælger de det fra, så går de hjem med en nøgle rundt om halsen i stedet for. Og så kommer de heller ikke ind i vores klubtilbud. Så er det, vi oplever, at de bliver ensomme, og så sidder de bag med den her telefon her, eller med deres PC, så de har konsekvenser i langt op, og derfor, hvis vi skal gøre det, så skal vi også gøre det ordentligt. Ikke de der bare to-hej-løsninger, fordi vi skal sige det der på det. Vi skal gøre det ordentligt, og vi skal finde penge, hvis vi skal gøre det. Ja, en del bare ikke ansvar. Ja, og nu skal jeg gøre det kort, fordi nu tror jeg nok, at hun lige nappe halvdelen, det er jo sige, Christina, fordi det ene lever omkring, altså hvad laver vi så efter skole? Der skal være et ordentligt tilbud. Men jeg tænker også, altså nu sidder vi og taler om, at det skal være kortere, eller om det skal være længere skoletid. Det kunne også være oplagt og måske så få altså vente. Hvad er det så, de laver i skoletid? Altså, lad os også få set på indholdet, og hvad skal det så ske bagefter, når de så skal i SFO? Altså, det må vi have med ind over. Tak for det. Du markerer, når jeg tager ordet, er ikke sødt, hvor det kommer fra, sådan så de ved, hvad de taler med. Ja, det er jo jamen, så er det, at jeg er formand for skolebestyrelsen af skoledistrikt Øst. Og i forhold til det med kortere skoledag, er ikke really, at for de ældre elever er en rigtig god idé ikke at få for langt skoledag. Vi havde bare et godt skolebestyrelsesmøde, hvor vi blandt andet diskuterede også på programmet på privatskoler. Og der var en af de andre forældre, der sagde, det er ikke sikkert, at det er en god idé at få en kortere skoledag der i indskolen. Måske skal man sige, at det er sikkert indhold. For som man sagde, der er en snakke med andre forældre, som man sagde, der er spørgsmål på privatskolen. Der brugte han det faktisk som et positivt argument, at hans børn ville rent faktisk også at gå i skole. De ville ikke sidde hjemme allerede kl. 12, hvor de skulle starte skole. Jeg synes, man skal få pas i den her senere tale med, at vores børn i skole faktisk har de der lidt flere timer. De der timer, de der læser på 16 år, er jeg meget enig i. Men jeg synes, man skal være bare sådan med, at det ikke bare sådan en automatik, og sige, at det er slidt i indskolingen, at de bare er der til kl. 2. Måske er det mere, som jeg til dels var inde på til sidst, måske det mere indhold af den skoledag, for I ønsker børn, at se på. Der var jo nogle intentioner i skoleformen om, at der skulle være noget fysisk aktivitet. Som der også er noget af, at måske var det her, man lige skulle sætte ind, og rent faktisk for fysiske intentioner. Så jeg vil godt tage lidt imod den der strøm, jeg kan mærke om at sige, at vi skal have skoledag ned for I ønsker. Tak. Der er en kommentar mere, så må vi op i panelet her. Overfra. Jeg tror, Lars er langt fra frem. Det er jo godt, at jeg det ved jeg slet ikke rigtigt. Jeg synes lige, at som det er i øjeblikket, så fungerer det fint nok. Jeg vil være fuldstændig på linje med det der, men jeg burde blive sørt i den skole, hvad det er. Jeg kan bare sige, at jeg er en af dem, der hader inklusion. Fordi det er så nødvendigt, det er. Det er så irriterende, er det, at vi inkluderer mennesker, som åbenlyst ikke burde være inkluderet. Så derfor så siger jeg, når nogen af de der mennesker, Det er det, der får. Det er en anden fysisk. Der skal man lede efter, synes jeg, til nogle af dem, som er åbenlige. Det er ikke vildt skole, det er ikke hans skole.
sørge for dem der tilbage. Og dem der nye. Det må vi satse på. Tak for det. Vi vender os til nogle kolleger op. Vi har der ligesom hele diskussionen om kortere skole. Det handler jo om, at man får kortere skole, der bruger lærerressourcer på en anden måde. Blandt andet for at beklare en diskussionsopgave, fordi man er flere på en klasse. Altså det er hele, det er det, der gevinsten er til en kortere skole, faktisk. Det er, at man kan få et bedre udbytte på kortere tid. Skolereformen bygget på, det tror jeg faktisk godt, at hvis de alle partier har erkendt nogle fejlslutninger på, at længere man laver skole, der er mere lærereleverne. Det har der faktisk, det er der faktisk ikke blevet belæg for. Så nu skal jeg nok lade være at sige mere, men samtidig, det ved jeg, der er medlem af politiske partier. Hele forligskredsen sidder i øjeblikket og genforhandler folkeskoleforligen, så vi står også inden så længe og kommer med nogle meldinger på noget, der langsomt men sikkert kommer til at ændre sig. Det tror jeg, vi skal forberede os på det her. Ida Skov, Enhedslisten. Jeg vil sige det samme som dig, plus lige, at de 4 millioner, det er jo netop er til at lave tiden fra 12 til 2 til at sætte pædagogiske timer der. Det er det penge, vi skal gå til. Per Allerup, Konservative. Ja, så kan jeg jo fortsætte med noget, det er ikke noget, jeg blev ikke helt færdig, fordi at noget af det, jeg gerne vil snakke om, det er nemlig det her specialskoleområde. Fordi de børn, jeg har, de er alle sammen, kan man sige, inkluderet, hvor de måske ikke burde være det. Og hvorfor er det det? Jamen det er fordi, at der mangler jo penge på det område, og det synes jeg simpelthen er for dårligt, at vi har plads til så mange børn, eller putter dem ind i klasserne, når de ville være meget, meget bedre tjent med at være i nogle specialtilbud. Og jeg vil meget gerne snakke tal, selvom der er rigtig mange, der gerne vil snakke praktik, og hvad skal vi undervise inden kl. 10, og hvad skal vi undervise i efter kl. 11 og sådan noget. Men jeg kan også se, at når man kigger på det her specialskoleområde, at når vi i Frederikshavn Kommune kan give en elev på det her område en afgangseksamen, så kan resten af landet altså klare at få 4 igennem. Og det synes jeg simpelthen, det er for dårligt. Tak for det. Vi prøver lige at se, at vi kan slutte den her med en kort skoledag. Så hvis der er flere, der lige vil sige noget om det. Husk lige at stille spørgsmål, hvis der er sådan et ord, der er lige kommenteret. Vil du sige lidt omkring det også, og du markerer også, så kan lige få. Husk lige at sige, hvem I er, hvor I er. Ja, jeg hedder Sisse, og jeg er lærer på Bakke på Strand i udskolen. Men mere end det lige med forbindelse med den korte skoledag, så er jeg mor til 4 drenge, hvor de 2 slap for rullende indskoling og hele det cirkus, som det blev til. Og de 2 mindste har været det igennem. Jeg har betalt det samme for fritidstilbuddet, både da jeg havde børn, der gik der fra 12 til 15, og da jeg så fik børn, der gik der 1 time 2 gange om ugen. Og jeg må tænke, kan jeg vide, hvor pengene egentlig blev af? Der er også, for mig er det en no-brainer, at et barn på 6-7 år, der kommer fra for eksempel skovbørnehave, hvor man har været udenfor hele dagen, må mistrives, når man bliver bedt om at sidde stille på en stol fra 8 til 14. Det er en 30 timers arbejdsuge for små børn på 6 år. Jeg kan ikke forstå, at vi ikke er enige om, at det ikke er rimeligt. Det er da ikke mærkeligt, at børnene ikke trives. Det var mere mærkeligt, de få, der gør. Tak for det. Har du et spørgsmål også? Ja, det har jeg. Jeg har et job, jeg elsker. For jeg er så heldig, at jeg får lov til at have med de her børn at gøre, jeg taler. Det er mine busser. Det er 0-klassesbørn på Bakke på Strand skole. Og det vigtigste for mig, det er, at de har det godt. Og når de kommer fra børnehaven, så er det ikke helpe omvendt. Det er ligesom at få nye kollegaer og nye venner på samme tid. Når vi så får de her små busser, og de er gode alle sammen, så er der nogle forældre og nogle pædagoger, der har været bekymret for, at de skulle starte skole. Så sender de ind og siger, at vi vil gerne have en skoleudsættelse. Tilbage bliver det sendt. Nej, det kan de ikke få. Overvej det, siger jeg bare. Det var den ene ting. Når de så kommer til skole. Det er mit hjerteblod, der er. Og så kan I have en holdning til det her. Er det okay? Ja, men jeg synes, ja, men det er sagt.
der er vigtigt for mig, når jeg hører de forskellige måder at tænke på, og det er godt, at man ser forskelligt. Men prøv at høre på mig, for jeg kigger de børn i øjnene hver dag. Og det er, at de er trætte i hovederne. Vi laver sjov, vi laver faglighed, vi synger, vi danser, vi er ude i stormen og laver tal. Vi er kreative, vi er skide gode til vores arbejde, så jeg skal ikke tro, at vi sidder på deres flade røv. Men når klokken er 12, så er man, når man er 5-6 år, fuldstændig mørbank i hovedet, hvis man er almindelig i hjernen. Og vi har masser af børn, der ikke har. De har nogle problemer for hver en almindelig hjerne, ja. Men de er trætte, og vi skal være to voksne på. Vi render og leder efter børn, der render uden for skolen. Der er 5-7 år. Hvor skal jeg gøre, når jeg har 24 andre børn? Skal jeg rende over tilbage og lede efter dem? Tak, det var det. Så tak. Det var ikke et spørgsmål. Nej, det er ikke. Det var hjerteblod. Det er også fint, at jeg prøver lige på spørgsmål. Der var noget, der markerede noget her. Altså det, du trods alt snakker lidt om, det er muligheden for skoleudsættelse omkring det her. Det var nærmest et spørgsmål, som muligvis ikke engang er lokalt anlæggende. Men er der nogen af jer, der har nogle kommentarer til det? Altså, er det noget, I har gjort i udvalget? Nogen af jer har siddet udvalget det der formål? Altså, det er meget sværere at som forældre for skoleudsættelse, det var for år tilbage. Ja, vi tror heldigvis, at det begynder at komme tilbage. Ja, stille et konkret spørgsmål. Stille et konkret spørgsmål. Ja. Pengene, som blev sparet ved, at fridagen begyndte at åbne kl. 14 i stedet for kl. 12, hvad blev de til, for forældrene betaler det samme? Ja. Hvor gik de hen? Ja, det ved jeg ikke, om der er nogen, der overhovedet kan svare på det. Vi har rigtig sige, at vi ikke glæder os over en rullet skolestart. Der er ikke nogen, der foreslår at indføre det. Så kan vi diskutere det. Thank you, Jesus. Jeg har ikke godt nogen, der måtte indføre det. Jamen, det er sådan en fælles erkendelse, at det var en kæmpe svindel på det der. Så, men er der nogen, der ved, hvor pengene er? Christine Lykke Eriksen, SFF. Den brugte jo til at finansiere skoleopgaven. Det var jo også... Jeg var sådan enig med det, der bliver sagt, at der stadig var nogle ting, som var gode intentioner i skoleopgaven, men det var fuldstændig underfinansieret. Det betyder, at der var indtaget det, som der var lagt op til, der kunne lade sig gøre. Og det er det, der det er noget af det, det er forældrebetaling i fridagene. Og så har vi, så siger vi også, i og med forældrebetaling heller ikke er faldet endnu her, vi har muligheden, altså vi kan jo altid sætte det ned faktisk. Men det har vi, og det har vi faktisk altså, med åbne øjne prioriteret, det ville vi ikke, for så havde bare der endnu, så blev tilbuddet bare endnu ringere end fridagene. Så det har, så har vi har virkelig tænkt, at forældrene vil gerne betale for, at der er et ordentligt tilbud, så det har, ikke, det har virkelig ikke været mulighed, vi har ville tage, eller noget vi ville, det er noget vi ville træffe, fordi vi synes, at det skulle være et bedre tilbud. Jamen det var nok. Rullet skolestart, det var altså ikke folkeskolereformen. Det var en idé, man selv fandt for en tavle, som vi på. Det er ikke folk, der er rundt med det. Men den er lukket. Men nu tror jeg, vi skal prøve at skifte et emne. Hvis der er nogen af jer, der sidder i salen og har et andet emne, de gerne vil stille spørgsmål til, så vil jeg prøve at vende det ud med jer. Jeg hedder Søren Kær, jeg er far til fem. Jeg har to, der er legender i folkeskolen, tre, der er lykkelig forbi. Så skole jeg på brandskole, så er jeg tillidsrepræsentant. Jeg har været tillidsrepræsentant siden, så altså for 4 år siden, Lars, hvor vi lige var efter vores famøse distrikter, og det her spørgsmål, jeg har, at det går sådan på distrikter. Så nu læser jeg op, og det er faktisk på tid, det håber jeg kan fornemme. I 2015 indførte byrådet 3 besparelser på skoleområdet i Frederikshavn Kommune. Rullende skolestart, aldersindskrevet undervisning, oprettelsen af de 4 skoledistrikter, herunder lukning af Jerup og Jerup skole, samt fjernelse og overbygning på Stensted og Gerne skole. Dette blev vedtaget i BAU med 6-3, undtagen Mette Skov, tak for det, Mette Harderen og Fem Rasmussen i gang. Disse tiltag var, selvom nogen påstod det modsatte, en sparemanøver, fordi der manglede 160 millioner i kommunekassen. Men heldigvis er vi et andet sted i dag. I dag er såvel rullende skolestart som aldersindskrevet undervisning sløjfet. Anders Brandt udtalte i forbindelse med afskaffelsen af rullende skolestart, at ejerskabet til skolerne er rigtig vigtigt, og det er godt og klogt at overveje, som det faglige foregår decentralt på de enkelte skoler. Jeg har som i dag været inde og læse op på værdigrundlag på de 2 privatskoler i Frederikshavn Kommune. Og ikke overraskende, for mig i hvert fald, slog de begge hårdt på kvaliteten af et tæt samarbejde med forældrene, det vil sige ejerskab, lokal forandring, stolthed og mulighed for at være med til at forme eget skoletilbud. Så mit spørgsmål til jer er, er det ikke ved at være tid til, at vi sætter skolerne i kommunen fri igen, så vi, forældre, lærere, frontpersonale
pædagoger, tillidsvalgte og ledere igen, kan have fokus på ejerskab, lokal forankring, øget forældreinddragelse og så videre, og så videre. Jeg vil så lige sige, jeg har så også siddet i skolestyrelsen på den skole, der lå derovre, og det var altså en anden tid. Det var mit spørgsmål. Tak for det. Så det var lidt tilbage til skolestruktur, og så til, jeg hørte også til det her med ejerskab, som er ikke budgetbemærkning, det der, der skaber ejerskab, også med vision. Så det er sikkert meget, jeg vil sige om. Ida Skov, Enhedslisten. Som markerer ind i Ida, hvad tænker I egentlig? Jeg synes lige som tør, at det er her, at det er rigtig vigtigt for skolens kvalitet, hvis altså forældrene, de er så vigtige for børnene, og de steder, hvor man har indflydelse på en skole og kender forholdene og kender børnenes lærer, der giver det altså den der x-faktor at have det samarbejde med forældrene. Og egentlig, der har jo hele tiden været imod den der spareøvelse med skoledistrikter. Det var som man siger, en spareøvelse, fordi så kan man lettere lave store, mange elever i klasserne. Og vi synes, at der skal være mulighed igen for at have en skoleleder på hver skole, altså på hver matrikel, og en leder og en TR. Og så i øvrigt, så er sådan de forskellige skoler, det var de jo også før, de er jo rigtig gode til at samarbejde med hinanden. Man kan jo samarbejde på kryds og tværs i forhold til at udvikle erfaringer og undervisningsmiljø og besøge hinanden og sådan noget. Det mener jeg, det foregår meget bedre på sådan selvstændige skoler. Ida, må jeg spørge dig, betyder det også, at en selvstændig skole skal have sin egen skoledistrikt, sin egen skolebestyrelse? Ja, det er vigtigt. Nu er der en skolebestyrelse til skole, til de samme skoler i Skagen, Strandby, Aalbæk. Og det var helt vildt at tænke sig, at den, og det er ikke fordi de skolebestyrelser, der har været her i skoledistrikten, jeg ved, de er rigtig dygtige, men de har altså forældre, de har ikke den der kendskab til hver skole, og forældrene har ikke indflydelse på, hvad kan skolebestyrelsen på. Det vil jeg altså, det mener jeg virkelig. Okay. Christina, hvad? Du er bare også lidt på det, tror jeg. Jamen, jeg vil gerne sige, at jeg har været med hele vejen, også i forhold til alle de dårlige ting. Det tør jeg godt sige. Så et eller andet sted, når vi snart, så der er jo ikke den her hemmelighed, at det var en spareøvelse. Og jeg skal også ved at have været med til det, fordi en ting, som jeg også synes, vi som politikere har ansvaret for, det er også trivsel og økonomien. Og det hænger altså sammen, fordi hvis vi ikke gjorde noget på det tidspunkt, så skulle vi år efter år efter år ud og fyre. Og det æder mande ikke et rimeligt arbejdsmiljø at gå i og vente på at blive fyret. Og man ved også, at hvis man går med den overhovedet, så kan man heller ikke levere den ydelse, man skal til slutborgeren. Så jeg skal ved at have været med til det her. Så er vi en anden situation nu, der gør, at vi godt kan tillade os at begynde at snakke om, giver det stadig mening? For det skal vi også gøre. Det var nødvendigt på det tidspunkt, men giver det stadig mening? Så synes jeg også, at jeg skal bare sige, så går bare tilbage til det gamle. For når vi går tilbage til det gamle, så var verden ikke, som den var der. Men hvis, og så det der, jeg har lyst til at sige det her. Jeg har ikke lyst til at være den og sige, vi skal gøre det sådan. Det har jeg prøvet, det er virkelig ikke ret godt. Jeg har brug for, at vi gør det i dialog. Jeg har brug for, at vi snakker sammen. Hvad uden skoledistrikterne? Hvad vil vi tage med os fra skoledistrikterne, hvis de ikke skal være der mere? Hvad for erfaringer har vi godt? Og det er vi nødt til at gøre i samspil. Det skal politikerne ikke gøre alene, for så laver vi fejl, for det er ikke os, der har hands on. Tak for det. Lars, så er vi hjemme. Lars Oller, Socialdemokratiet. Jamen tak for det, at jeg sætter sig her. De mange ord i hvert fald. Det er vi meget, meget enige om. Jeg mener nemlig også, at strikterne er til for ikke at blive, men for at ryge på et tidspunkt. Jeg er helt... Hvad siger du? Jeg synes faktisk, det var det, du startede med at sige, da du præsenterede dig selv. Der sagde du netop... Men skal ikke bare lade Lars sige, at han mener? Så lykker det helt godt, ikke? Jeg vil gerne holde mikrofonen sådan her. Ja. Jeg siger ikke, at tiden er nu til at fjerne dig. Fordi, og nu kommer jeg igen med den der bussemand. Jeg vil være den der bussemand rent økonomisk og sige, at der bliver tildelt på en måde ind i strikterne. Og som jeg startede med at sige,
så er den socialdemokratiske strategi, det er, at vi bevarer vores små skoler. Og der bliver vi simpelthen nødt til at tage vores tildelingsmodel op. Og som Christina siger, så tror jeg også, at tiden er moden til, at vi gør det sammen via dialog. Og vi politikere, så Christina og jeg har måske nok erkendt, at vi er verdensmester til det hele, så vi vil meget gerne have al den hjælp, vi kan få. Jeg tror på, at distrikterne på et tidspunkt skal ryge, men tiden skal være rigtig. Og lige nu er tildelingsmodellen ikke til, at vi kan, som jeg sagde før, også knipse det på en torsdag aften. Det er den ikke. Og den bliver en svær nød at knække. De små skoler ude i oplandsbyerne, dem mener vi, at de skal blive. De er indlændet i distrikterne, som det er nu. Og dem holder de store skoler hånden under. Hvis vi siger, at vi afviser distrikterne i morgen, så lukker vi også de små skoler. Og det synes jeg ikke, vi skal. Ikke nu. Så længe det er næringsmæssigt forsvarligt at beholde dem, så synes jeg også, at vi skylder vores oplandsbyer at have det. Tak for det, Lars. Jan Bjelberg, Venstre. Ja, altså jeg har lyst til at sige en ting. Altså hvor er det fedt at se dig, simpelthen. Altså, det kan du have sgu i dine øjne. Og det er det, der faktisk, altså, det er det, det handler om, at være lærer og arbejde med unge. Det er simpelthen fantastisk. Og det var faktisk, det var ved at sige det nok. Det var det der med, det kan sige regler. Så når du får lidt til dig på, så skal du ind. Det er med, at I har fået regler. Og nye regler, der har regnet ned over jer. Det har ikke hjulpet på det med at lære. Det har i hvert fald ikke gjort det lettere. Og så er der også noget omkring løn fra arbejdsvilkår og sørge med det, indlås osv. Men den ild der, det er den, vi skal have, når vi er lærer. Så hvor er det dejligt at se. Og ja, altså, så kan jeg godt være enig med dig også, fordi det er jo hjerteblod, det her med det lokale. Og det lokale ejerskab, det er så utroligt vigtigt. Det, at man som mor eller far føler og mener, at man bliver til og er en del af og er med til at præge noget, det er også helt med på. Når det så er sagt, så bliver jeg også nødt til at være lidt enig med Lars. Det er, at vi skal altså passe på de små skoler. Og det kan godt være, at vi med tiden skal have afskaffet de her skoleordninger og distrikter. Men vi skal kigge på vores økonomi, altså det bliver vi simpelthen nødt til, og vi skal kigge på de små skoler, for de skal sikre. Vi er ikke med på, at der skal lukkes skoler i hvert fald. Og når det så er sagt, så vil vi, så er jeg med på, at det her det skal foregå i dialog med jer, med lærerne og forældrene. Men jeg bliver nødt til at sige også, og det er egentlig, det handler også om penge. Camilla Sørensen, Dansk Folkeparti. Ja, og det er lidt flere ting i forhold til, fordi bedre det skoledistrikt, man også kan nu, at det er at sikre sig den her inklusion, at der er større samspil mellem dem. Fordi nogle gange så er de små skoler faktisk tilbage med nogle af de her elever tidligere, fordi at man ikke har råd til at sætte pengene med eleverne, fordi så er nogle af de små skoler faktisk ret lidt tør for eleverne på klasser. Så det er jo mega vigtigt, at når det er, at vi går ud og kigger på de her samspil, vi allerede har nu, at vi bare har det. Men jeg er stadig lidt fan, og det kommer aldrig nogensinde til at blive af, at det er politikere, der skal bestemme og putte ting ned over skolerne. Jeg tror faktisk, det er skolerne selv, der ved bedst, hvad der foregår ude ved dem selv. Og det er også dem, der skal være med til at vurdere. Jeg ved, der er små skoler, der har nogle samarbejde i forhold til at have de små på en skole og de store på en anden skole. Og det er sådan nogle ting, hvor jeg tænker, at de skoler, de er måske dem, der selv skal være med til at vurdere, hvordan det her samfund kommer til at fungere bedst. Så derfor har jeg sådan lidt den holdning, at jo, altså skoledistrikterne, jeg vil gerne besvare, altså passe på at bevare alle de her små. Fordi hvis man først lukker skolerne ned, så lukker man også samfundet ned, og det vil bare være drevet det meste af kommunen. Og derudover så har jeg også sådan lidt, nu ved jeg ikke, at jeg sidder og taler diverse ting og sager, hvordan det lige foregår, det gerne om 24 år gange. Så meget har jeg ikke lige fulgt med i økonomiske tal indtil nu. Men jeg ved i hvert fald, at en ting er sikkert, det er, at når der kommer stor ændring her nu, så er det aldrig godt. Så derfor kan jeg sige, at alt, der kommer til at foregå, det skal gå stille og roligt, fordi lige nu har vi ikke behov for de her store ændringer, der kommer til at falde ned over os. Lige nu der måske de næste 4 år, der skal være fred og ro, og så må vi se undervejs, hvad der egentlig er behov for ude på skolerne, og sikre os, at det er det, der måske bliver bygget frem.
Hvad skulle Birgit? Ja. Jeg slukker ikke. Det skal jeg ikke, fordi vi siger ikke noget, der ikke er noget. Nå, jeg bor i Gærum, og i Gærum, der er sådan den her omdrejningspunkt for stort set hele samfundet derude. Og der er rigtig mange mennesker, der er rigtig nervøse for at miste skolen. Jeg kan også se, nu har jeg jo børn på Gærum skole, og jeg kan godt se, at den her konstruktion af skoledistrikterne, den bliver ret dum, fordi at der sidder en skolebestyrelse, som også sidder for Brand og for Ravnsholt skole, og så kan de ikke have fingeren på pulsen andre steder. Der er også visse ulemper i de her små skoler. Blandt andet inklusionen kan gå hen og blive ret problematisk, når man har en klasse, hvor der måske kun er fire piger, og de tre af dem fungerer godt sammen, den sidste fungerer ikke. Så vi vil rigtig gerne bevare skolerne ude i de små samfund. Det er meget, meget vigtigt, men det skal ikke ske på bekostning af kvaliteten, og det skal ikke ske på bekostning af vores ungers uddannelse, fordi man gerne vil holde en skole i en by. Så er det vigtigt, at vi har kvalitet for øje. Jeg synes også, at vi godt kan kigge på ved præsentationen af budgetforhandlingerne, at det her, til det her, de penge, der bliver afsat til den nye skolevision, der sagde Hansen, at skolerne og skoledistrikterne skal selv bestemme, hvordan de vil bruge de her penge, fordi det er dem, der har fingeren på kogepladen. Jeg savner nogle politikere og noget ledelse, der selv tør tage hånden på kogepladen og sige, vi tager et ansvar for at forløfte det her. Det faglige, det har jeg fuld tillid til, det kan man klare ud på skolerne, men de politiske linjer, det skal sættes op fra, og så skal lærerne og ledelsen ude på skoleafdelingen, så skal de nok følge igennem. Christina Løkke, SF. Mener du så, at vi politisk skal bestemme, hvad lokale forankring på den enkelte skole er? Fordi det er jo en af de ting, der står i visionen. Det var noget af det, der var rigtig vigtigt for dem, der sad med som ansatte, at det var den der lokale forankring. Det synes jeg jo ikke. Visionen er jo netop lavet som det, når vi skal gøre i samspil. Jeg synes ikke, det er op til politikerne. Så skal vi sidde og definere, hvad der er lokale forankring på den enkelte skole. Det er jeg uenig med dig i. Så var jeg nødt til at sige, at man forsøgte faktisk allerede et år inden i seneste byrådsperiode, og vi lavede det her visionsarbejde. Men det var bestyrelserne og skolerne ikke klar til, fordi vi var et andet sted. Nu fik vi lavet her i løbet af coronatiden. Og så har jeg så forpligtet det. Så forpligter det fra os som politikere, hvis vi har vælget at lave et samarbejde, hvor vi samarbejder og har jer med, og I giver jer stemme, så har vi også forpligtelse til at ville det. Og når det er en af ting, der står der i, og det er en lokal forankring, så vil jeg så bakke op om det og tur og tro på det. Og så kan det godt være, det er et opgør med distrikterne. Altså, så må vi også æde dem, os der har været med til at hjælpe. Så må vi æde dem, så vi har givet jer ordet og sagt, vi hører jeres stemme i det. Så er det vigtigt at have mod til at sige, hvordan det gør vi. Så ved jeg godt, at der er nogle punkter på vejen. Og hvornår timingen er, hvornår har vi råd til det, hvad koster det. Det må vi have kigget på. Ellers så skulle vi ikke have lavet visionen. Og så er jeg nødt til at kigge på, en af de ting, der sparede penge på dengang, det var administration og ledelse. Men er det? Må ikke det? Altså, hvordan er strukturen i dag? Sparede vi de penge på ledelse eller hvad? Det er jo rigtig spændende at spørge og begynde at undersøge på. Gjorde vi det? Det synes jeg, vi skal prøve at kigge ind i. Det er ikke sikkert, at det overhovedet kan tage først nu. Jo, det bliver en udfordring med de små skoler. Fordi det er også en dag, fuldstændig, bank på stram skole. Vi stjæler penge på Strand Skole for at Gærum Skole kan overleve. Det er faktisk. Og det er for at så må vi så, og det er det, jeg mener lidt med, jeg synes også, hvis vi træffer en politisk beslutning om, at vi vil have åbent i landsbyskolerne, og det har vi truffet en beslutning om, det vil vi. Men man kan ikke se ærgerne og sige, at vi har nødt til at sige, så koster det. Og det skal ikke være på bekostning af de andre skoler. Det har det været indtil nu, men vi er i en anden politisk eller økonomisk tid også, og det er vi måske også nødt til at rydde op i. Tak for det. Så hvis man skal ændre på skolestrukturen, nu er det for sådan distrikter, så er der også nødt til at ændre på tildelingsmodeller, måske have nogle overordnede politiske principper, og eksempelvis hvad man vil med de store skoler, for det tror jeg, det er objektivt, at de store skoler er mere bedrift end de store. Det skal man ikke, det kan man ikke fornægte på det her, så hvis man beholder, så skal man jo finde ud af, hvor meget man prioriterer det. Så det lyder som om, at der måske også er, at på et tidspunkt skal drøftes det, men det synes jeg er godt. Altså, det er jo godt, at vi
Jeg tror nemlig ikke, at der er nogen, der har ønsker for det rigtige mulighed om. Det vil jeg gerne sige sådan, fra den ene til den anden. Det var også en cirka, der skulle bruge på. Men omvendt er det også vigtigt at vide, at man også godt kan ændre noget, hvis man synes, man kommer til at lave nogle fejlkonstruktioner på et tidspunkt. Så man kan godt have de her ting, og lige svare på noget, og så appellere til, at vi har ikke lavet for en gør, fordi det vil vi gerne tage imod. Lærer videre ude på arbejdspladsen og lave det bedste i skolen. Det vil sige, det er vi ikke rigtig meget på vej til, faktisk. Altså, vi er kommet over til det, så vi får træt på vej ind i meget snart og samarbejde. Så det, der er interessant, synes jeg, det er, hvordan man kan få ejerskab til sin egen skole. Og hvis ikke man kan inden for den struktur, så er det nødt til at forholde det til det. Hvis ikke der bliver et ejerskab, hvor man både kan følge ejerskab fra Rasmus Strand og Gerum, og sådan bruger de to, som lige nævnt, så er vi nødt til at gøre noget andet ting på den anden måde. Men det er godt, at vi får rundt, og jeg er enig med det her. Altså, jeg vil lige sige, som lærerkreds har vi jo ingen holdning om skolestrukturen. Vi har jo med i at bruge små og store skoler, så det har vi sådan set ikke. Men vi har den samme holdning som nogen her, har vi skal lave det bedste ud i skole på det her. Ja, det har vi kun den holdning, faktisk. Jeg er på med for bemærkninger nu her. Jan vil lige sige lidt om skolestrukturen, så kommer Dorte, så kommer Søren, og så sidst bagefter. Så nu får I lige lov at sige noget udefra. Ja, værsgo. Det er spændende at høre, hvad jeg siger. Jeg har ikke kørt nogen af jer sige i forhold til det med skolestruktur og i forhold til fordeling af midler. Hvor jeg hører mange af jer sige, at vi skal have flere midler ud til de små skoler. Og det kan jo kun gå på, hvad på bekostning af de andre. Man vil ikke sige, at det ikke kan være på bekostning af, men det er det altid. Hvad med socioøkonomi? Der er jo en stor skoleafdeling, centralt placeret i Frederikshavn Kommune, som har en meget markant ringere socioøkonomi end alle de andre. Og som år efter år efter år, faktisk samtlige år, har et klart markant ringere karakter, kan man sige. Altså en tydelig negativ social arv. Er I som politikere, nu kommer spørgsmålet, er I så klar til at styrke økonomien for de små afdelinger på bekostning af den store afdeling, som i forvejen har den markant negativ social arv? Tak, vi tager lige et par stykker mere. Hvem var det, jeg sagde, det var Dorte. Husk lige, siger du hvad? Jeg hedder Dorte, jeg har været på Nordskamp-skolen, og så har jeg selv været i skolepistrikvest i mange år, det er nogle år tilbage, men har været med i hele den her polemik her. Først vil jeg gerne sige, i forhold til Janne, så synes jeg det er forkastet, at man har den socioøkonomi, vi har i distrikt vest, og at man så på to skolematrikler bliver konkurrenter indbyrdes. For vi kan sige eksempelvis talentsportsklasserne. De høster alle de bedste elever på Nordskjernskolen år efter år. Og det er betydning eksempelvis. Fordi det gør i hvert fald ikke de socioøkonomiske forudsætninger på Nordskjernskolen bedre. Det elevgrundlag, vi har, bliver tungere og tungere, blandt andet på den konto. En anden ting, det er det der med, når man siger, at vi vil gerne holde hånden under de små skoler. Og ja, økonomien derude, man burde måske kigge på tildelingsmodellen igen. Fordi optimeringen har jo blandt andet betydet på aftryksskolen, at man år efter år har søgt om, om man kunne udvide til 22-32 elever, og hvad ved jeg i klasserne. Og det er jo ikke ligefrem altså, særlig sundt for elever at gå i så store klasser. Og det har også betydet elevflugt, vil jeg mene. Plus at jeg synes, at for lærere, der skal pendle rundt på flere matrikler, det er sgu ikke i orden. Ved du hvad, lærerlivet i dag, det er presset nok i forvejen. Og så er jeg simpelthen nødt til at sige til dig, Lars, jeg synes, at først så siger du, at distrikterne de er kommet for at blive. Og så bagefter så hopper du med på vognen. Det skulle altså med, at du ville egentlig gerne have nedlagt de der distrikter. Ja, det var et par kommentarer til nogen, men en af dem, det var også om socioøkonomi, som det er inde på. Så var det Søren, og så sidst, og så kommer I så lige lidt på svaret. Det var bare lige for, at det helt ikke skal komme til at dreje sig om økonomi, for jeg har jo selv siddet og kigget økonomi igennem alle de år, jeg sidder der. Både i med og i skolestyrelsen. Jeg ved godt, hvor presset det er. Og jeg ved godt, at man får ikke flere penge af at flytte dem rundt. Det er uden at gøre klar over. Men der er andre aspekter i det også. Og jeg undrer mig over, at der er nogle politikere, der synes, det er i orden at lægge en ekstra ledelsesklage ind, så man kommer endnu længere væk fra der, hvor beslutningen er. Så nogen af det er jer, der var til det debatbøde, vi havde på Hotel Viking her for nogen af den anden måned siden, hvor Birgit var der og Arne Bol var der, havde jeg snakket med Birgit om det. Der er flere af de ting, som jeg fortalte Birgit omkring det der med, hvordan frontpersonale føles at være i de her distrikter. Det her ejerskab, det var pivvendt, der var ingenting. Så
Så står jeg og snakker med en anden fra kommunen bagefter og siger, vi var slet ikke klar over, at det var sådan. Så det er sjovt, du siger det, for jeg kender ingen lærer, der snakker godt om de her distrikter. Og så kan man sige, jamen hvad med dem ude i Gærum? Jeg tror egentlig heller ikke, de snakker godt om distrikterne, men de er glade for, at de er der, fordi det er deres eksistensgrundlag, fordi det er deres økonomiske eksistensgrundlag. Det er sgu ikke deres hjerteblod eller noget som helst. De har ingen følelser i forhold til distrikter. Så jeg elsker mine kolleger på Gærum og på Ravnshøj og sådan noget der, men jeg elsker min egen skole, og det er den, jeg primært vil arbejde for, og det er ikke en skid med økonomi at gøre. Og det der ekstra lag, man har lagt ind der, det vil jeg så bare sige igen, jeg har set økonomien, der ligger altså, hvis man har undersøgt det her, det er der ikke nogen, der har endnu. Hvis man undersøgt det, så ligger der mellem 2 og 3 millioner der i et ledelseslag. Og da man sløjfer alt det her og lavede de distrikter i tidens morgen, der gik man fra 45 til 31 ledere. Prøv at tjekke i dag, hvad mængden er i dag. Der er flere ledere i dag, og man lader 4 mere ind, som er dyrere. Og ikke nok med det, så fandt man ud af, da man gik i gang, nogle besparelser, man lavede, det var, at man skulle TR'er sammen på flere matrikler. Jeg var en af dem, så jeg ved også noget om det der. Jeg var en af dem, og det viste ret tydeligt. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan jo ikke være tillidsrepræsentant for bare en skole med 750 elever, og så samtidig være tillidsrepræsentant på hele skolen. Jeg kendte dem ikke, og var der aldrig. Hvordan skulle vi være der? Og det gik et halvt år eller et år, så blev vi enige om med politikere, sagde, det duer ikke. Så det hele er klart, du vil tage mig en time og få Bang Frans skole op og køre med skolebestyrelse og med, og det hele, for vi har klart, at folk er ansat. Så de udgifter, I tror, der kommer, det gør de måske ikke alligevel, for de er allerede skabt i mellemtiden, og alle statistikker viser, der kommer en undersøgelse 2 år efter, det viser, at udgiften til at drive skole fra samfundet, det var faktisk gået op efter, man lavede de distrikter. Jeg troede sgu egentlig, det var planen, at man var sparet. Men det endte så et helt andet sted. Så det med økonomi, se det nu ordentligt igennem, og undersøg nu ordentligt, hvad det er, I snakker om. At gå i baglandet, for der er nogen i baglandet, der heller ikke ved det. Og der ligger altså penge hist og pis. Og jeg vil hellere vide, hvor mange penge jeg har, i stedet for at sidde og snakke om, hvor mange vi ikke har. Nej, jeg vil bare også opfordre til, at lidt i tråd med Søren, at man lytter til baglandet, for vi er jo nogle af dem, der står og tager imod de elever fra Gærum, fra en lille oplandsskole, hvor de har gået trygt og nært ved hjemmet og alt det der gode, som forældrene synes er vigtigt. Og så får vi nogle elever i 7. klasse, der for det første omlægger de eksisterende klasser, fordi de skal ind på nye vilkår, så vi har hver eneste år et år spildt ved børnene, fordi den sidste halvdel af 6. og den første halvdel af 7. bruger de på at bekymre sig om de nye klasser. Så får vi en 6-8 stykker ind, der når de har været der i 3 måneder, siger, bare jeg var kommet for længe siden. Nu har jeg jo fået kammerater, der går op i det samme som mig. Jeg har siddet ud, hvor vi var 4 piger i klassen, og ingen af de andre havde noget til fælles med. Det her, det er meget federe. Den skole i Gærum kunne man godt se på igen, fordi jeg kan godt forstå, at når man har små børn, så vil man gerne have dem nær ved, men måske kunne det være en indskolingsskole. Og så når man er 9 år, kan man godt tage en bus, og man kan købe mange busser for de penge, det koster. Tak for det input, og jeg hørte egentlig også nogle af jer sige noget af det her med år, altså også, du snakkede også om Gærum skole, der var også noget med, det skulle kvaliteten skulle også holde op og sådan noget. Så jeg synes at egentlig, at på mange måder, og så når vi debatterer det her, og som Lars sagde i starten, vi kan i hvert fald ikke træffe nogle beslutninger af, det er nok ingen, der har en forventning om. Men jeg tror, vi har været rundt om det her tema, for mindre der nogen er, der vil ind på det igen, eller så synes jeg, at vi har været sådan godt og rundt på det her. Det var slut på første del af reportagen fra VM-mødet om folkeskolen i Frederikshavn den 28. oktober 2021. Anden del kan straks høres som en separat udsendelse.